Jeg elsker at være selvstændig, men der er altid så meget at holde styr på. Jeg holder i Venstre 4 gange om måneden, og har altid brug for plakater og flyers til at reklamere. Skynd dig nu lidt, jeg har så ikke hele dagen. Ja, undskyld. Ha' en god dag. Men jeg har hverken råd til en fuldtidsdesigner, eller tid til at finde en freelancer hver gang. Du ved godt, du kan gå ind på dindesignafdeling.dk. Der kan du oprette et månedsabonnement, og så tager de sig af alle dine designbehov. Er det ikke mega dyrt? Nej, du betaler en fast lav pris hver måned. Det er som at have din egen designafdeling, bare uden fastansættelser. Det lyder næsten for godt til at være sandt. Ja, det er både nemt og fleksibelt, og så kan du fokusere på at drive butikken.